Sidste episode sluttede med, at vi sejlede fra Sardinien til den lille ø Favignana, der ligger tæt på Sicilien. Wow! Oj. Wow, den er stor. Den fik lov at kravle ud. Og så er den død. Wow. Det er godt nok en imponerende bandit. Ja. Wow. Den så de lige. Ja. Bravo. Bravo. Vi benyttede vores gode vejrvindue til at sejle videre til Trapani. Området her, lige ude for Siciliens vestkyst, er meget rigt på tun. Og her på øen Favignana, der har man simpelthen tunstader liggende lige ude for havnen. Det markerer starten på det. Det markerer så den båd med krydset på der. Herovre der ser vi nogen, der ligger og høster, eller hvad man kan kalde sådan noget. Deres tungarn. Og det strækker sig altså hele vejen ind til kysten. Så man skal ikke prøve at stikke indenom der, medmindre man vil fange sig ved en tun. Fangstmetoden, det er, ser ud som om det er en gammeldags, man simpelthen lokker fisken eller tunen, eller hvad det nu er, ind i de der net der. Så står man simpelthen bare og slår dem i hovedet med en stang. Svært kan det være. Da vi vågnede op i Trapani den næste morgen, var det slut med det gode vejrvindue. Det er byvejr, og vejrudsigten siger omkring en 6 meter per sekund. Og det er jo til at have med at gøre. Den siger også, at der er 18 meter i stødende. Det kunne vi slet ikke forstå. At det kunne være gennemsnitsvind på 6 og så 18 meter i stødende. Men det er altså det, vi har nu. Og det er fandme glad for, at jeg ikke ligger derude lige nu. Det bliver mega skønt at lave i sit bord. Ja. Skal vi betale? Did I go in? This is a bad place for a diet. Nogle pærer der, Pia. Vi har sådan nogle pærer der. Det har blæst, og det har regnet, og det har været skidekoldt. Men i dag var der så omslag i vejret. Og det er simpelthen bare så skønt. Solen har skinnet hele dagen i dag. Og i morgen tager vi afsted på en rigtig god vejrudsigt op til Capo da Vito. Skal vi tage en nat mere, Lars? Skulle vi have taget en nat mere derinde, synes du? Nej, jeg synes det er godt, vi kommer til. Er det rigtigt? Ja, nu glæder vi os til et nyt sted. Ja. Okay. Nye oplevelser. Ja, helt klart. Ja, så er vi under sejl. Vi har en 8-9 meter mere. Vi ankom til Capo San Vito med de meget smukke strande. Desværre så var borgpropellen gået i stykker, og den skulle så repareres, inden vi alle kunne gå derover. Kan du ikke bare banke den vej? Jo, det er også det, jeg gør. Prøv igen. Men Nu kommer nu. Nu kommer. Ja. Fint! er
Vi har for anden dag i træk et meget fint sejlvejr. Vi har vendt en akten på tværs omkring en 4-8 meter i stødene. 4 gennemsnit, 8 i stødene. Og vi kører stille og roligt ned mod Palermo. Velkommen til at komme til en her i Palermo. Har vi så det sidste morgenmåltid, så vi har fået nogle kaffe og orangejuice og nogle ordentlige gevæsner her. Hvad er de hed? Sinar. Sinar. Jeg ikke have noget Carte Branca. Det ser godt ud. Tidlig næste morgen tog Mikkel og Lars hjem til København, og vi gik i gang med at opleve Palermo. Discount for 6. Stikler? Ja, det er måske. Det er i hvert fald ikke noget, jeg skal. Og fik I på? Gør vi jo på noget? Ja, alt muligt skalddyr. Efter 2 uger forlod vi Palermo og sejlede videre østpå. Så kom vi i land. Vi kom derudefra, og vinden er rigtig dårlig for at komme ind i den her havn. Det kan den der engelske båd bevidne. Nu ligger den fuldstændig ved skrå. Det havde han ikke lyst til. Men vi er kommet ind her, og det er faktisk et rigtig smukt sted. Det er bagsiden af Cefalù by. Farvel til Cefalù, som var en behagelig overraskelse, men også lidt ubehagelig.
Fordi man lå altså ikke særlig godt om aftenen eller om natten. Det er lidt mærkeligt. Det står simpelthen og koger løs lige her. Ja. Jeg tror simpelthen, det er strøm. Det snakker de også om dernede i Vesina-strædet. I Cabo d'Orlando blev vi modtaget af Jean og Christian, som vi havde lært at kende i Palermo. Yeah. So you can say, Den næste dag fik vi besøg af Jan og Mette. Ude at køre med Jan og Mette, som er kommet her og besøger os. Det er hyggeligt. Og vi har kørt en lille genvej, som Google Maps sikkert har ført os igennem. Det var så ikke helt tilsigtet, men... og rigtig meget også Jan, vil jeg lige sige. Og rigtig meget Jan også, ja. Det var, jeg vil sige, at nogle af bredderne på vejene, og det var smalle, så var det cykelsti. Ja, så var det cykelsti. En skovsti var for bred til sammenligning. Ja, længe leve Google Maps for Jan. Ja, det må man sige. Stig Møller og Kim Larsen i det, der hed Starfuckers. Ja, okay. Få noget nyt. Vi skal prøve at sejle ud til en af de lipariske øer, der hedder Vulcano. Vi havde nogle fine dage sammen med Jan og Mette. Efter de var taget hjem, lejede vi selv en bil for at se østkysten. Ja, inde i Messina, udkendt af Messina, der er altså et rimelig avanceret motorvejsnetværk her. Det må man sige, altså, det er jo flot at køre på, men når man tænker på, at det er jordskælvsområdet, vulkanområdet, så skal man i hvert fald ikke sidde og tænke, hvad er det? Altså hvad nu hvis? Jeg skal holde til venstre her. Og der kan man se laverstenene, og et godt stykke dernede af fra nu af, så det er det, der præger kyststrækningen. Og her har vi banditten, Etna. Vi kørte videre ned ad kysten og nåede til Ortigia. Det var her Archimedes havde boet. Da vi kom tilbage til Cabo Orlando, holdt havnen Tores fødselsdag. Har ligget stille nogle dage i Cabo d'Orlando, faktisk 2 uger, og er begyndt at sejle igen nu. Og nu er vi på vej ud mod de æoliske øer, og det vi ser her, det er en af øerne, der hedder Vulcanus, som ordet vulkan kommer fra. Fået kontakt med en anden båd,
en udlejningsbåd, som er bemandet med svensker. Vi har overhældet for noget tid siden, og nu har de sat skruen i båden og går lidt stærkere end os. Når vinden ude fra havet blæser ind over land, så bliver den varmet op og stiger til værs. Når den bliver varmet op og stiger til værs, så fortætter den, så danner den skyer. Det er det, vi kan se her. Vi kan se det også her. Derovre ser det ud som om, at det er en vulkan, der er udbrud. Det er det altså ikke. Det er simpelthen vind, der er steget til værs. Da vi kom på Vulcano første gang, så var vi med en lille speedfærge. Kun til passagerer. Men der lå også en større en derinde, som faktisk tager biler med herover. Man kan se, der er veje skåret op i det der sandfarvede der, og der er også op i det andet. Og heroppe, der tænker jeg, at man skal have en hjul med pigge på. En med hjul og pigge for at kunne komme hele vejen op der. Men det kan de godt. På den anden side, der har de så en masse, der lugter simpelthen rådne æg. Og det er alle de der sådan svovllugte, der kommer op fra jordens indre. Og der er også mudderbade, hvor man kan bade og få gjort huden lækker. Nu ligger vi på en af de lipariske øer, faktisk Lipari. Og så er det lidt sjovt, for første gang, så har vi mødt danskere. Og de ligger faktisk også på broen. De ligger tættest på mig her. Og så imellem os, der ligger der nogle italienske både. Den ene af dem, det er 4 unge italienere, der taler dansk, fordi de arbejder et sted i Jylland på Siemens. Det er da meget sjovt. Vi gik om på den anden side af øen for at bade. Her overværede vi et religiøst optog til ære for Corpus Christi. Venga il tuo regno, sia fatta la sia lodato e ringraziato ogni momento. Næste dag tog Karl og jeg en tur ind til hovedbyen Lipari. Her mødte vi Kim og Lene fra den danske båd. De inviterede os med på en lille biltur op i bjergene. Og så ligger strømmen, ligger derovre. Ja. Om aftenen kan du sidde og se på posten. Vi går op. Næste dag sejlede vi videre sammen med Kim og Lene til øen Salina, hvor vi ville ligge for anker. Så har vi lige haft besøg af Kim og Lene. De ligger derovre. Og nu har de har lige givet os privatundervisning i anker. Det er altså rigtig sejt. Så nu ligger vi. Om lidt så tager de deres gummibåd ud, og de lige har pauset. Og så sejler de os ind på land. Det er da fedt. Tidlig næste morgen sagde vi så farvel til Kim og Lene. De havde de 12 timer sejlads foran sig ind til det italienske fastland. Ja, lige måde. Det er godt. Hej hej. Så er det farvel til Salina, hvor vi har ligget på anker, som man siger, i nat. Og det var faktisk en ganske sjov oplevelse, hyggelig oplevelse. Den bagerste af øerne her, af vulkanøen, der ligger derude, det er Stromboli. Og det er den mest aktive vulkan i hele verden. Den er faktisk, den har det sådan, at den letter lidt. Hele tiden kommer der noget dagligt fra den. Til gengæld er der aldrig nogen store eksplosioner. Molten lava and ash has exploded into the sky as Sicily's Stromboli volcano came to life. The eruption
killed a hiker and sent dozens more running for safety, some leaping into the ocean. This was the moment it blew. A live webcam providing a much safer vantage point than what people were confronted with in the village below. Oh my God. Witnesses say there was no warning. Stromboli volcano had simply blown up. An enormous smoke cloud was visible from nearby Sicily and the Italian mainland. Channel 9 reporter Damien Ryan was among those holidaying in the area. We're on a boat and the driver said there'd been this massive eruption. Nothing like this has occurred, he said, for 50 or so years. This is the local fire service heading in. They were calling it a rescue operation. Within hours, a tourist was confirmed dead, killed by falling stones. Stromboli volcano sits on a tiny island that is home to around 500 people. It is one of the most active volcanoes in the world and popular with tourists. These images were posted by a man only yesterday. He says he'd climbed to the crater with a group of Aussie friends. We had friends planning to do that tomorrow. Thankfully, they weren't out there today. Tourists and locals have fled on boats amid fears of further eruptions. Ben Avery, 9. Sikkert tilbage i Cabo Orlando begyndte vi at gøre Heron klar til at komme på land. Og en af de ting, vi skal have gjort, det er, at vi skal have hævet den her sumlok op. Der sidder en lukmekanisme, der lukker i, så vandet ikke strømmer ind, men det der med at hive op og vand strømmer ind, det er mig altså endelig imod, så vi hader virkelig det job. Så nu er det gjort, og den opmærksomme seer vil se, at der spildt en lille smule vand, men ikke ret meget. Så nu er vi klar til den her omgang. Og det, der sidder her, det er sumlokken, eller den lok, som viser farten gennem vandet. Og den har jeg taget op, fordi når båden skal på land, så risikerer jeg, at selerne kommer ind under den, og så bliver den smadret. Og ellers så kan man se, at det er rimelig begroet her. Så er vi ved at gøre klar til at få Heron i sommerhavn. Så hænger den der. Og sådan noget som det her, det er altså virkelig noget, der betyder meget for farten. Det var flot, det bliver nu. Så hver gang vi kommer herned, så køber vi nogle grødderurter, og så vokser de, og vi spiser af dem, og laver pesto og grill og hvad ved jeg. Og så når vi skal hjem, så står de bare rådne i kurven. Men her, det er sådan lidt grønt værft, så han vil godt passe den. Så nu er den kommet på værftpleje. Så står den der. Så er det god sommerferie til Heron. Det er altså mærkeligt at skulle forlade den nu. Der boede der i lidt over 2 måneder. Nå, det bliver godt. I Italien er bådværfterne lidt nøjeregnende med at få sin betaling, så no cash, no splash. Hvad laver du her, Pia? Ja, jeg står her på Cabo Orlandos station. Ja. Og venter på toget, der skal køre os til Messina. Okay. Og der skal jeg så skifte. Det er et tog, der kører helt ned syd på syd- og østkysten. Ja. Og der skal jeg så stå af i Taormina. Ja. Og så skal jeg lidt igennem bugten og ind til Naxos. Og så skal jeg ind på et hotel, hvor jeg skal vente på, at Daniel og Emily og Luca kommer i aften. Og der skal vi være sammen. Det er en underlig måde at holde sejlferie på, eller holde sejler på, ikke? Søvand på. Men nu er båden på land, så passer det meget godt at stoppe det. Ja. Så kommer man ind i, hvad jeg synes er sådan en ganske pænt tog, altså. Skøn aircondition. Og hvad endnu mere mærkværdigt det er, det kører simpelthen til tiden. Der er den her. Nu siger det til Heron. Okay. Sent om aftenen mødtes vi med Daniel, Emily og Luva. Luva var blevet rigtig stor på de 2 måneder, vi havde været væk fra hende.
Vulkanen Etna har været en del aktiv her på det seneste. Efter at have konsulteret en af de lokale guider, vågede vi pelsen og tog alle 5 derop. En meget besynderlig oplevelse at være i 2.900 meters højde i et landskab, der siges at ligne månen. Der er inden for de seneste 15 år sket en stor udvikling med sicilianske vine. Daniel fik arrangeret et besøg på en vingård på Etna. Vi fik en rundvisning og endte med vinsmagning. Man kunne tydeligt smage røgen fra Etna i nogle af vinene. Efter en uge i Naxos Taormina tog vi toget videre til Syracuse. Hvad så, Luva? Er du ude at køre tog? Ah, det havde du ikke lige regnet med. Det havde vi faktisk heller ikke. Og nu oplever vi noget meget, meget usædvanligt. Det pisse regner simpelthen. Jeg tror ikke, det er helt utroligt. Det tror jeg er ret usædvanligt for årstiden. Og så sluttede første del af togtet for 2019. Vi var startet hjemmefra den 29. april og var sejlet ned langs Sardiniens østkyst til byen Cagliari. Der påmønstrede Mikkel og Lars, og sammen sejlede vi over til Favignana, en lille ø, der ligger ud for Sicilien. Fra Favignana gik vi videre til Trapani, der lå vi indeblæst i 5 dage, og så sejlede vi videre til Palermo, hvor vi satte Mikkel og Lars af. Vi blev i Palermo i 2 uger og tog så videre til Capo d'Orlando. Der lejede vi en bil og tog på en rekognosceringstur på østkysten. Da vi kom tilbage, sejlede vi ud omkring de æoliske øer, tog Heron på land og tog så tilbage til Naxos, hvor vi mødtes med Daniel og Emily og Luva. Efter nogle dage i Syracuse var det så blevet tid til at tage hjem til Danmark.